Politiet har nu fundet liget af den 22-årige Frank Hansen. Han er blot det seneste i en lang række mord, der har fundet sted i området. Politiet mener, at der er en sammenhæng mellem mordene, men har derudover ingen kommentarer. Ja, jeg ved simpelthen bare ikke, hvad jeg skal gøre. Min bror var den eneste familie, jeg havde tilbage. Jeg forstår bare ikke, hvordan nogen fandt på at gøre det. Så især imod Frank. Ja. Mette, skat, jeg tror, du bliver nødt til at få en afslutning på det, det ved jeg godt, men du bliver også bare nødt til at lade politiet gøre deres arbejde. Og lige så få det løst på den måde. Det tror jeg virkelig, du bliver nødt til. Men jeg bliver nødt til at gå nu, okay? Så ring til mig. Hvis der er noget. Anything. Skal nok. Og tak fordi du tog med til begravelsen. Det betyder virkelig meget. Jo, selvfølgelig. Jeg føler ikke ud. Jeg sidder virkelig meget pris på, at du gad at komme i dag. Ja. Lige snak. Det var dejligt nok. Det tror jeg, specielt Mette, hun har brug for. Ja. Jeg er bare glad for at kunne hjælpe. Alting. Ja. Kom godt hjem. Jo, tak. Jonas? Ja? Jeg ved, hvad jeg er nødt til at gøre. Så? Jeg er nødt til at finde ud af, hvem der har gjort det her mod Frank. Altså, selv gå ud og prøve at finde ud af det? Ja. Altså, Mette, politiet de har allerede taget den efterforskning i gang. Selv de ved engang, hvor psykopaten er. Jeg ved bare, at jeg bliver nødt til at prøve, for jeg kan ikke leve sådan her. Mette, du bruger for meget tid på det. Jeg tror det er bedst, du bare lader politiet om det. Ja, hvad så? Jonas, jeg har fundet noget. Jeg kiggede igennem Franks ting, og jeg har fundet en dagbog. En dagbog? Frank? Ja. Han havde været ude i Fredsø dagen før han blev. Du ved. Okay. Det er ikke det eneste. Han er ikke den eneste, der har været derude. Alle dem, der er blevet dræbt, de har været derude. Wow. Så jeg tog derud for at undersøge det. Hvad gjorde du? Jonas, bare rolig. Jeg er helt okay. Kom herhjem i morgen, så skal jeg fortælle dig det hele. Ja, okay. Jeg elsker dig. fanden. Hallo, det er ikke sjovt det her. Jeg forstår det ikke. Hvad er det, der sker i øjeblikket? Jeg ved det sgu ikke. Det... Hvem er det, der gør det her? Og hvorfor gør han det? Der var... Mette, hun nævnte noget med, at alle ofrene, de havde alle sammen været ude ved den her sø. Fredsø, tror jeg den hed. Hun tog faktisk også ud til sidst. Jamen, anden psykopat er ikke også derude. Hvad vil du gøre? Jeg tager ud og gør en ende på det. Samme. Nej, det er forfærdeligt. Hvad? Bare fordi jeg er en pige? Jeg mistede hende altså også. Okay. Hvad er det? Hvad? Oh. Der! Jeg kan ikke se noget. Ja. Ej, men var der lige før? Jeg tror ikke, det var morderen. Jeg ved det ikke. Det var sådan en skygge, som et flot ansigt. Du må have maske på os nu. Nu er Kjell og gå ned og kigge. Ja. Det var herfra, han var. Jeg kan ikke se ham nu. Man kan se, han er gået den her vej. Hvad var det? Jeg tror, vi er nødt til at skynde os komme. Prøv lige at komme og se her. Hvad er det? Hvad er det? Er det mennesker ude der? Det ved jeg ikke. Jeg kommer lov. Du har haft det varmt. Åh, kom, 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 kom.